Velkommen til den her video. Ja. Vi skal op i skoven. Ja, hvad skal vi ende? Nå, vi skal hjem til dig, fordi vi skal sove sammen. Hvor skal vi sove henne? Ude i mit annex måske. Hvis min far giver lov. Nej, nu skal vi hjem til mig for at hente mine ting. Hej! Okay. Ja, er der stolper? Ej, nej. Nej, fuck. Ej. Okay, ja, så må du skal ind i billedet. Nu skal vi lave en taste-test ud af vores lille video, ikke også? Altså, du skal tale. Ja! Ja, dem har vi smagt. Og så har vi det har vi jo også smagt. Og så kommer vi til det spændende. Normalt. Ja, først der har vi den her Sour Patches Carpus, eller hvad det hedder. Kapus. Så har vi Polly, rød Polly. Så har vi den her. Den har jeg købt. Ja. De er mega gode. Jeg har købt den her. Det er en Toblerone, Eller jeg har valgt den. og jeg købte den. Hvad laver du? Det var jo ikke mig, der var ved at vælte. Se, nu gør den det igen. Så har vi Maltesers. Dem har vi smagt 1000 gange. Men de smager godt. Ja, hvis I har set vores videoer, så ved I, at vi har smagt dem. Skal vi starte med dem her? Jeg har åbnet. Nej, jeg gør Ikke. Okay, det var da en flot indpakning, hva'? De lugter. Ja, der er 2. Jeg troede kun, der var en i. De lugter. Puha, de lugter. Peanut. Jeg har fået peanutnødder. Godt, vi har vand. Ja. Er du klar? Kan du lide den? Hold i. 5 ud af 10. Altså, det smager godt, men det er ikke noget, jeg vil spise til fredag eller sådan noget. 4 ud af 10. Okay, Jeg har ikke mere vand. så hent noget til fjol. Godt. Så kan den nok bare vinde. Eller en kat. Eller en port. En port. Port. Låg eller sådan noget. En port. Så har vi dem her. Er du klar for mig? Skal vi æde nu, når vi skal til at æde? Så er der også lige sådan en klistermærke på. Det var da godt nok smart, var. Det ser sådan her ud. Upsi dupsi. Her! Og så det ud af det. Hvad giver du den? 7 ud af 10. 8 ud af 10. Altså, det er sådan noget, jeg spiser om fredag. Jeg elsker sådan noget. Ja, det gør du. Fuld op med hende der. Altså, halvdelen af min pose, når jeg blander, det er surt slik. Så har vi Polly. Nej, det faldt ikke på gulvet. Men. Ej. Nej, altså. For den. Jeg elsker den. Hvad bliver det? Mærkeligt tyk.
Det er jo ligesom en ting. Der var lige... Det var lige bip. Men så kan du godt sige noget, jeg bipper bare. Okay. Bip! Babsa. Jeg vil også. Babsa. Nej, der er ikke fem. Der er ikke fem. Ej, ja. Nu bipper det bare væk. Ja. Jeg var færdig, så der er sådan nogle russer, hun havde fået indsprøjtet sådan noget i babsa. Hun stod der i bikini, med sådan nogle her store vandmelon. Næste og sidste ting, vi skal også med dem her. Og her kommer lige en video af sommer tidligere. Hvad var det? Ja, der kom lige en video af sommer tidligere med stolpen. Nej, se en stolpe. Det er min telefon. Ja. Og den er blevet lidt handicappet nu. Jeg har lige fået lavet en ny skærm. Det rydder vi op senere. Hun er også lidt handicap. Hey. Nej, det er hun. Nej, det var bare overhovedet ikke. Jeg gjorde det underligste, mens vi cyklede hjem. For det første, så faldt jeg ned i isklumpen og grinede. Og så kom, der var sådan en mand, der glodede helt vildt på hende. Det var også fordi hun cyklede sådan her. Eller hun var på løbet. Juhu! Nej, jeg gjorde det. Okay, film mig lige sammen. Godt, er vi klar til at smage taberonen? Det ligger der på gulvet. Nej, det er ikke der. Der skulle man også pakke den ind i sølvpapir, altså. Hvad er der? Ikke noget. Og så 3, 2, 1. Noget i munden. Lukke. Skal vi filme i morgen? Hvad? Skal vi filme i morgen? Det filmer også i morgen. Jeg skal ud og hoppe og i bio. Vi skal i biografen. Det var det, jeg lige sagde. Du sagde bio, og jeg sagde biograf. Hvad siger du den? Ja. Nom. 6 ud af 10. Hvad vælger du? 6 ud af 10. 6,5 ud af 10. Vi arbejder ikke med halve i det her firma. Det har jeg haft nok med i skolen. Og jeg har ferie nu, så jeg behøver ikke tale om halve eller hele. 7 ud af 10. Vil du have en Polly? Ja. Ad. Jeg har mikket mig rundt om munden. Ej, det ligner en Bibliotek. Her kommer bibliotek, hvis I ikke har hørt den for mig i dag. Nå, hvad skal vi så smage? Jeg vil... Ja!
var skuespiller med. Nej, det kunne også gøre ondt. Jeg fik fået i hovedet. Det gør ikke ondt. Prøv at få sådan en der brød i hovedet, altså. Det gør ikke ondt. Nej, vi gør det på samme tid. Vi skal nemlig prøve at spise min familie. 3, 2, 1, nu. Så er den der, mennesker. Kom lige til at tage på lige måde. Godt. Tak for den her. Nej! Hvorfor vi ikke sagt svaret? Ja, jeg giver den 9 ud af 10. 10. Hej, vi er på spring. Vi laver vafler. Mm-hmm. Og så var. Kan vi lige se væk. Jeg skal lige vise den der video, hvor jeg tabte min telefon i går. Se, 10:39. Og her kommer der lige en video. Buff, her kommer den. Nej, er der stolper? Ej, nej. Nej, fuck. Nej. Okay, så skal vi lige fortælle vores plan. Jeg har ikke gemt den. Det har jeg så bare roligt. Godt. Okay, vi fortæller lige vores plan. Hvor sulet, det var varmt, det giver. Du forskrækker mig virkelig. Okay, vores plan er nu laver vi vafler, som vi skal have senere, og så hvor vi filmer. Nå, vi skal æde vafler, så skal vi hoppe i trampolin. Farmor. Det var lige min farmor, der er i baggrunden. Og så skal vi hoppe i trampolin. Og så skal vi i biografen. Og så ved vi ikke mere, hvad vi skal. Men det er det, vi skal udføre i dag. Mm. Og det er klokken 4. Ja. Og så har vi lige taget en diskussion om, der åbenbart skal være reklamer i en biograf. Hvorfor kan de ikke bare lade være med at være der? Ja. Nu har man jo betalt for, at man skal se den film. Ja. Hvad laver du? Jeg stod bare og tænkte over, hvor skulle fanden Det står lige på hovedet. Nej, den er overhovedet ikke færdig. Nej. Ej, jeg kan lige vise den, for jeg har gemt den inde på vores. Nej, fordi den er jo kommet op på skærmen. Nå ja. Nej. Jonna, Nå ja. jeg klipper det jo bare ind så meget. Ja. Godt, jeg kommer lige med lidt forræd der. er det det der glas, der er henover? Ja. Venstre? Jeg har lige fået skiftet. Ja, Steffen han slog hans telefon mig i stykker. Det var heldigvis også bare panserglas, så han fik bare nyt på, så var den fint. Ja, det er ærgerligt, der er hul. Der er ikke panserglas på din telefon. Nej, er der ikke? Nej. Gud, det er der ikke. Hvad skal du, hvis du taber den? Hvis der lige kommer en Jeg har rister tabt i. den. Så kommer der lige en rister i, så kan man ikke fikse den. To så i den ene, det var fordi jeg tabte den, den anden fordi Marina så gik over og forskrækkede mig. Kan du ikke huske den dag, vi... Kan vi se tårnet? Hvor er min telefon? Nå ja, den har jeg i lommen. Jeg tror, der er 2 skefulde tilbage. Skal vi lige høre noget musik her?
hvordan tænder man sådan en? Ved du det, Sanna? Ved du, hvordan man tænder sådan Nej, en her? Nej, det ved jeg faktisk ikke. Farmor! Ja? Nu går vi out. Godt, så kom. Nå. Jeg er her. Den er rød. Hvad er dig? Det er mere dig, det var. Det var dumt, det der. Godt, kom så ned. Hvad er det, vi skal? Vi kan godt være, vi lige har gjort. Nå ja. Vi gjorde det lidt forkert. Ja. Godt så. Op. Hold op. Vi prøver lige igen. Kom så. Okay. Ned. Så kom dog. Du står forkert. Du prøv lige stå op stadigvæk. Du skal jo op. Ja. Så er vi ude. Okay, så nu er der ved at være en halv time til vi kører. Og klokken er 3 om en halv time. En halv time præcis. Ja, præcis. Fordi det kommer til at tage lidt tid. Det har jeg aldrig lagt mærke til, det der. Okay, vi kører der klokken 3, men filmen starter klokken 4. Fordi vi skal også lige nå at kunne cykle derned. Det tager så sikkert en halv time for os. Okay. Okay, Bobby. Så ja. Jeg er her, hvor vi skal se film nu. Og vi har billetterne her. Så nu skal vi bare vente på, at vi kan komme ind, og så skal vi have købt en slik. Nu skal vi stå derinde. Og nu har vi købt snoller. Har arrangement på sin skole samme dag.